Det er sgu noget nyt, noget vi kører her med håret og læberne, hva? Anna Brian har sgu hestehale i en video i dag. Hej alle sammen og velkommen til den her video her, som i dag bliver en majfavoritter. Og vi kører sgu lige lidt ny stil i dag. Jeg ved ikke om man kan se det, men jeg har sgu lige sådan en lille fin hestehale her. Og så er den her ting, tulihut-ting, sådan en pelse-elastik her, som jeg lige vil skrive Instagram-navnet på og link en link til hjemmesiden nede i beskrivelsesboksen. Det er nogle super fede ting, de sælger derind, og jeg elsker dem. Og derfor vil jeg lige dele med, hvor glad jeg er for min behårede hårdestik her. Jeg har taget min Ariana. Ariana Grande læbes på i dag, fordi jeg tænkte, at det skulle lige være lidt sygt i dag, og jeg er sådan lidt i sådan lidt, hvad siger man, ikke et totalt glad humør, sådan lidt angry, depressiv humør. Det ved jeg ikke, mit humør det er bare ikke sådan overdrevet godt, men så tænker jeg, det kunne sgu være alligevel for mig i godt humør at finde en video, for det elsker jeg jo. Jeg tænker lige, at det skulle lige, min læber skulle lige afspejle, at jeg lige var lidt i sig lige nu. Det er sådan en følelse af, at jeg godt ved, hvad jeg er sur over, og så alligevel ikke rigtig sådan en følelse af, at man er sådan ked af det over et eller andet. Men så man lige bliver også bare pisse sur over det, men man kan ikke rigtig sådan beskrive det, man kan forklare, hvad det sådan er. Det påvirker bare en fucking meget. Kender I godt? Jeg hader det, synes jeg. Det tænker jeg lige, at jeg vil prøve på at gøre mig lidt glad ved at tage noget læbse på i den her farve, og prøve at smide hår min hestehale, fordi jeg har aldrig mit hår på hestehale, medmindre jeg skal filme en tutorial. Så har jeg lige sådan en dejlig stor file, jeg tror jeg på, og det passer sgu ikke så godt til mit sengetøj, men det går. Jeg har lidt forskellige ting i dag. Jeg har ikke så meget beauty-relateret, så alligevel så har jeg lidt. Men jeg har faktisk ikke sådan sindssygt mange favoritter. Den første favorit, jeg sådan har, det er shorts, fordi at det har været syge godt vejr i maj, så det er virkelig sådan, wow, ja, vi tager på stranden, og så spiser vi is og slåsejs, og så hygger vi os bare fucking meget. Og sådan har det bare virkelig været på min efterskole gennem næsten hele maj måned, bortset fra, at det bare har pisset ned, fordi at Danmark har fucking mens eller sådan noget. Men jeg har lige valgt en første favorit her, som er nogle shorts, og det er ikke sådan specifikt de her shorts, jeg har nemlig to par, som jeg sådan lige vil vise, men det er lige bare generelt sådan shorts, fordi jeg synes, det virkelig er nice at have shorts, når det er, at det sådan er dejligt varmt, og så havde jeg bare at have lange bukser på. Så først de her shorts her, som så sådan ud, det er sådan nogle, hvor der er sådan nogle blonder på siderne, og de er sådan brunlige, grå-agtige. De er fra Vivo Moda. De er super, super fede, man kan få dem nu her omkring, og der er også noget hernede inden, hvor der er sådan nogle blonder. Jeg synes, de er mega nice. Jeg har næsten lige købt dem, så man kan stadig godt få dem. Og så har jeg også de her shorts her med, som måske nogle af jer allerede har set før. Skulle jeg sige selv nu, eller? Men det er der måske nogle af jer, der allerede har set før, fordi de har været rigtig populære, både her i år, tror jeg, men også sidste år. Det er sådan nogle sorte, blonde shorts her fra Sisters Point. Jeg havde ikke rigtig nogen sådan sorte shorts, så der var sikkert, at de var ret fede. Og dem har jeg også næsten lige købt, og de kostede heller ikke særlig meget, så det er ret lækkert. Den hund naler, den går fandme helt amok lige nu. Det er det overdrevet. Vi kan lige tage den anden fashion favorit også, fordi den er lige hurtigt overstået. Og det er den her Nike jakke her, som ser sådan her ud. Den er rød. Den har I måske set i min en uge på rensvlog, fordi jeg viste jer, at jeg havde købt den. Jeg har købt min genbrugsbutik til 25 kr, og jeg elsker den. Det er sådan en perfekt sommerjakke, sådan en vindjakke her. Den er herrefuld, den ser sådan noget, det er sådan rød ind, og så er det sådan fra Nike. Men jeg er virkelig længe lidt efter sådan en retro Nike jakke her, så den har jeg lige købt, og så er der sådan et gråt her på ærmerne, og så sådan herude bagpå. Den har jeg brugt virkelig, virkelig meget den her måned, fordi jeg elsker den. Jeg synes, den er pisse fed. Den næste favorit, de har, den er fra MAC. Wow, Anna. Ej, og det er den her MAC her. MAC her, ja. Det er den her highlighter her fra MAC, som er en mineralized skin finish. Wow, jeg vidste, hvad det var. Jeg kunne læse det bagpå. Jeg er virkelig, virkelig dårlig til det der MAC noget. Det er fatter hat af det der. Og det her, det er så en mineralized blafla, og det her, det er en kula hula la la la. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det virkelig ikke. Men jeg leger bare, jeg forstår det. Så det her er i hvert fald en mineralized skin finish, og det skulle jo meget gerne være highlighter. Og den her, den er i farven Warm Rose. Det er den her, som jeg næsten lige har købt. Den har faktisk købt her i maj måned, er ret sikker på. Det er en, jeg tror faktisk, det er en ny highlighter, de har lavet her for en gang til siden. Så hvis sådan noget, den er sådan lidt lyserød-agtig i det på en eller anden måde. Det er min første highlighter på MAC. Wow! Jeg har ikke engang Soft & Gentle. Jeg har sgu Warm Rose i stedet for. Jeg er virkelig irriteret af den her video her. Det kan jeg godt mærke. Det er sådan lidt lyserød champagnefarvet highlighter-agtig. Ikke sådan overdrevet pigmenteret, men jeg har ikke for lidt pigmenteret. Jeg elsker den virkelig. Jeg har brugt den igennem hele maj. Den næste favorit, jeg har, det er fra Nivea. Wow! Og det er den her Nivea Sun Protect and Bronze. Det er en solcreme, fordi nu har solen jo skinnet, så derfor så har jeg selvfølgelig brugt solcreme. Jeg er sådan en type, der gerne vil have tan hurtigt. Jeg gider sgu ikke ligge og vente i 40 minutter på, at jeg skal få tan. Jeg vil hellere gøre det på 20 minutter, hvis jeg kan gøre det. Jeg har virkelig ikke tålmodighed til at ligge ud i solen, for jeg tænker bare, nu skal det bare komme. Jeg har lagt her i 5 minutter, jeg kan mærke, at det brænder på min hud. Kan det ikke bare komme? Jeg har i hvert fald den her Nivea Sun her som favorit, som er sådan en Protect and Bronze, og det er sådan en tan activating protection oil. Det er sådan en olie, der gør, at du sådan får lettere sådan tan-agtigt. Det er ikke sådan en selvbruner. Eller man kan gøre sådan, så den gør, sådan at man bliver ekstra, altså hurtigere brun på en eller anden mærkelig måde. Jeg forstår det ikke helt, men I kan se her, at der står sådan noget Protect and Bronze. Og så er den med SPF 20, som er sådan medium beskyttelse, hvilket jeg synes er fint nok til sådan været i Danmark. Jeg synes, den hjælper bedre end andre solcreme, og hjælper med at blive brun. Altså det går lidt hurtigere, kan man godt sige, og derfor så har det været en ret stor favorit. Fordi jeg skal ikke have vandt i 20 år på, at jeg bliver brun over det hele, og det vil jeg rigtig gerne være, fordi jeg hader at være bleg. Det næste, jeg har brugt rigtig meget også, det hører lidt sammen med solcreme, og det er nemlig en Aftersun fra Matas. Det er en Aftersun Cooler, som er sådan aloe vera og alt muligt goodies, og sådan, så man kan blive kølet rigtig godt ned. Fordi jeg havde glemt at købe solcreme på efterskolen, så jeg blev rigtig, rigtig solbrændt. Jeg tænkte sådan, at man kan sgu ikke blive solbrændt, da jeg var i Danmark. Det går ikke, det kan man kun, når man er på Mallorca og alt sådan noget der. Men nej, det kan man altså også i Danmark, har jeg så fundet ud af. Jeg blev så solbrændt på mine ben, og min arm var helt rød, og det var bare, så blev jeg nødt til at købe den her.
Artisan kugler her fra Matas, så den er faktisk rigtig, rigtig god. Den har hjulpet mig med at få... Den har hjulpet mig med at faktisk det der rødme der væk, og den har hjulpet mig med at køle ned og sådan noget. Den er virkelig dejlig. Jeg tror, jeg kommer til at bruge den ret meget gennem sommeren her, så den koster heller ikke særlig meget. Den næste favorit, jeg har, det er en makeup ting, og det er fra Rimmel London, og det er den her Insta Flawless Perfecting Radiant Skin Tint med SPF 15 i, som er i farven 006 Light Medium, som er den her. Altså, man ser, man kan bruge under sin foundation, eller sådan bare sådan generelt som sådan en foundation dækker. Den dækker ikke sådan overdrevet, men det er sådan en, der giver sådan en skin tint, den er sådan lidt highlight-agtig, og den er sådan lidt sådan lidt, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare den, så det er ligesom sådan en illuminating foundation-agtig. Man kan bruge den under sin foundation, og man kan bruge den ikke under sin foundation. Jeg har valgt at bruge den sådan lidt som begge dele, og jeg synes, at den fungerer rigtig, rigtig godt til. Den giver mig sådan en rigtig flot tint, og gør det noget virkelig godt for min hud, som jeg virkelig godt kan lide. Den næste favorit, jeg har, det er en parfume, og den her Escada Born in Paradise, som ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kender den, den var vist der sommer. Limited Edition parfume sidste år, eller sådan noget, mener jeg, eller et eller andet år, jeg ved ikke. Den er ret flot, ikke? Prøv at se den sådan. Den er rigtig, rigtig, rigtig lille og fin og nem at have med rundt omkring, og så har den bare et rigtig sommerligt design. Dufter bare af sommer. Det er sådan en kokosnød-agtig duft med ananas. Sådan lidt pina colada-agtigt, sådan lidt ferie-agtigt, sådan lidt, du har lyst til at springe ud i en pool, og så skal du have den her på bagefter. Det er sådan en totalt klar parat til sommerparfume, og jeg elsker den virkelig. Den sidste favorit, jeg har, eller den anden sidste favorit, jeg har, det er den her Hoola Bronzer fra Benefit. Jeg kan ikke huske, om jeg for nylig aften med en favoritvideo, sådan det kan jeg ikke huske. Det var den her Hoola Bronzer her, det er min favorit bronzer. Jeg elsker bronzer virkelig, virkelig meget. Det er min yndlingsbronzer lige pt. I hvert fald, den ser sådan her ud. Og mega pigmenteret, og jeg elsker bare generelt Benefit. Det er min yndlingsmærker virkelig, virkelig meget, som I nok også godt ved. Så elsker jeg Benefit af hele mit hjerte. Jeg ved ikke, hvor mit hjerte sidder henne, så det. Det sidder i venstre side, men jeg kan ikke skulle lige regne det ud lige nu. Jeg elsker den her indpakning her, og så er det bare sådan Hoola, det er sådan Hawaii, og så er det sådan sommer, fordi det er sådan Hawaii. Den sidste favorit, jeg har, som er lidt mærkelig måske, men det er en film, som jeg har set utallige gange i marts, jeg tror også. Marts, flot den er. Som hedder If I Stay. Den er kommet på Netflix, og den er så god. Det var min veninde Sille, der introducerede mig sådan til den og sagde, den her, den skal du se, eller den så vi sådan sammen og sådan sammen med Sofia også. Jeg tror, jeg har set den 5 gange i maj måned. Det vil nok kalde en favorit, fordi jeg kan ikke lade være med at tænke på den. Jeg tænker hele tiden på sin teater på 18. Jeg tænker hele tiden på at finde billeder med hende der pige, fordi prøv lige at se, hvor fucking beautiful hun er. Altså, hun er det smukkeste, jeg længe har set, og så har det bare, det er en fantastisk historie. Jeg vil ikke engang afsløre noget om den, fordi man skal se den for at kunne forstå det, og man skal se den, fordi ellers så er det bare at spolere det hele, og det har jeg virkelig ikke lyst til. Hvis bare man siger nogle små ting, så kan jeg afsløre hele filmen, og så er den altså bare ikke særlig fed. Hvis du har en depridag, så skal du fandme se den, fordi du kommer til at stortude, det ser jeg bare. Den skal I virkelig se. Det var en af den her video her, som var sådan lidt mærkeligt, vil jeg sige faktisk, fordi jeg har hestehaler, jeg har de her læber her, jeg ved ikke, jeg har bare opført mig lidt mærkeligt i dag, synes jeg. Men nu kommer jeg på den nye video, og det håber jeg, I er rigtig, rigtig glade for. Ja, det var fint nok, at det lige var en majfavoritter, fordi jeg prøver på at gennemføre mit mål med, at jeg skal lave en favoritvideo hver måned i 2016. Men det var egentlig for den her video her, og jeg håber rigtig, rigtig meget, at I kunne lide den, og så ses vi bare i næste video. Hej!